God dag og velkommen i velsignede mennesker, der har trykket ind på dronningerækken. Det her nye koncept, hvor at vi har fokus på de danske dronninger fra Thyra Danebod til dronning Margrethe i dag. Hvorfor lave en dronningerække? Jamen det gør man jo, det har vi besluttet os for at gøre, simpelthen fordi der har været så meget fokus på de danske konger. Man har jo haft en podcastserie, der hed Kongerækken, så nu synes jeg, at det ville være formalt, om man ikke lavede en serie her på YouTube om de danske dronninger, og fordi at de danske dronninger, specielt mange af middelalderdronningerne og dronningerne tilbage i oldtiden, ved den almene dansker næsten ikke noget om. Dronningrækken, det er en historie om Danmark, det er Danmarks historie, det er europæisk historie, det er en historie om sex, det er en historie om alliancer, det er en historie om alt omkring kongen. Og det er en historie om hofkultur, om opdragelse af de danske senere konger, prinser, prinsesser og så videre. Og vi starter ud med Gorm den Gamles kvinder. Det vil sige, at vi starter ud med dronning Thyra, Thyra Danebod. Og i dronningerækken kommer vi til at have fokus på de danske kongers kvinder, det vil sige, at vi kommer til at tale, på trods af, at det hedder dronningerækken, om elskerinder, om flere dronninger, og så videre, og så videre. Så i dag, der har vi om Gorm. Gorm den Gamle, ham der starter vores kongerække, i hvert fald den traditionelle kongerække, og vi ved i hvert fald kun, han har været gift med én kvinde, det vil sige Thyra Danebod. Og jamen, Gorm han regerer fra 935 cirka, der er han i hvert fald omtalt første gang i frankiske kilder. Og han er cirka død i 950, hvor hans søn Harald Blåtand har overtaget efter ham. Jamen, hvem er den her Thyra Danebod? Det korte svar er, det ved vi simpelthen ikke. Vi ved kun to ting om hende. Det er fra kilder fra den tid. De står på to sten. Så spørger man, to sten, kan ting stå på sten? Ja, det kan de, fordi hun er omtalt på begge jellingesten. Hun er omtalt på den lille jellingesten, rejst af hendes mand Gorm, og på den store jellingesten, rejst af hendes søn Harald Blåtand. På den lille jellingesten står der: Gorm konge bød gøre disse kumler efter Thyra kone sin Danmarks bod. Og det her Danmarks bod, det har givet grund til hovedbrud blandt rigtig mange historikere igennem flere hundrede år. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad det her Dannebod eller danernes bod har betydet. Men man mener, nogle historikere mener i hvert fald, det mener nogle historikere i dag, og specielt tilbage i 1800-tallet, at det betyder, at hun har været bod, det vil sige, at hun har været som medgift for, at Gorm har giftet sig med Thyra. Der har Gorm fået resten af det nuværende Danmark, det vil sige Fyn, Sjælland og Skåne, Halland og Blekinge, som jo hørte til Danmark på den tid. Men der er jo også rigtig mange historikere, der mener, at det er nonsens, fordi hun kan også bare, altså man kan også bare oversætte det til pryd, det vil sige, at hun tvivl har været sådan en meget den fineste ting i Danmark, og hun har været det her smukke eksempel på kvindelighed tilbage den her tid, da inde Danmarks pryd. Vi ved også, at hun ikke hedder Thyra, fordi at på den lille jellingsten, der har vi fundet, der har vi, undskyld, der ved vi, at hun hedder Trorvi. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men sådan står det i hvert fald på jellingestenen. Selvfølgelig, man har jo udtalt navne anderledes på den tid, men hun har i hvert fald heddet Trorvi. Hun er også omtalt på den store jellingesten, rejst af hendes søn, Harald Blåtand. Der står følgende: Harald konge bød gøre disse kumler efter Gorm fader sin og Thyra moder sin, den Harald, der samlede sig alt Danmark og gjorde danerne kristne. Undskyld, han har jo for øvrigt også skrevet, at han samlede sig alt Norge, men det er ikke så vigtigt i den her sammenhæng. Fordi det, vi finder ud af her, det er jo i hvert fald, at hun har været mor til den senere så berømte konge Harald Blåtand. Hun er også nævnt som dronning på nogle andre sten. Det er bare ikke sikkert, at det er Thyra Danebod, den her dronning, der er gift med Gorm, der er omtalt. Hun er for eksempel omtalt på Leborgstenen og Bækkestenen, den sten, man kalder Bækkestenen nummer 1, der er blevet fundet flere, og Hornestenen.
Og jamen, hvad ved vi? Hvorfor ved vi ellers så meget om Tyra? Hvorfor står hun så klart i vores bevidsthed? Der er jo ikke nogen danskere, i hvert fald ikke nogen danskere over 10 år, der ved, hvem Tyra Danebod er, eller i hvert fald ved, hvilken betydning hun har haft. Fordi vi ved reelt ikke noget om hende. Men hvorfor er hun dog så vigtig en skikkelse i Danmarks historie? Og jamen, det har noget med senere historieskrivning at gøre. Både i middelalderen, i dag, og specielt i 1800-tallet. Og i middelalderen, der skriver Saxo jo blandt andet om Tyra. Og det er jo blandt andet fra Saxo, at vi måske ved, at Tyra hun har været datter af den her engelske konge Æthelred. Ikke Æthelred den senere rådvilde, men Æthelred af Wessex, eller Wessex. Hvilket er ret usandsynligt, fordi Gorm har jo været hedning. Det er jo også det, vi får at vide på den store Jellingesten. Det er jo Harald, der er den første kristne konge i Danmark, altså hans søn. Så derfor ville det være meget mærkeligt, om en kristen engelsk konge, katolsk engelsk konge, har giftet sin datter væk til en hedning. Det er fuldstændig urealistisk. Så, ja. Men det er jo Saxo, og man skal jo aldrig stole på Saxo fuldstændig 100%. Saxo, han beskriver og siger jo også, at Tyra, hun har stået for bygningen af Dannevirke. Og jamen, hvordan hænger det sammen? Jo, det hænger sammen med, at Gorm han er et fjols, i hvert fald ifølge Saxo. Og den tyske kejser på Gorms tid, Otto den første, han kom til Jelling for at sige til Gorm, at jamen, jeg vil have alt guld, der er i Danmark, og jeg vil for øvrigt også have din kone Tyra, for hun har da egentlig set, hun ser det egentlig meget godt ud. Og jamen, Gorm han står og svæver lidt og siger, at der er bob, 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 det ved jeg da egentlig snart ikke, fordi han er et fjols. Og Tyra, hun træder ind, afbryder Gorms smumlen og siger, jamen, selvfølgelig, du skal få det, som du vil have det. Men jeg har et forslag. Fordi hvis jeg nu indsamler al guld, der er i Danmark, og du kommer tilbage om et år, så får du alt det guld, jeg har indsamlet, og du får for øvrigt også mig. Jeg pakker en lille kuffert og putter noget fræk lingerie i den. Og det siger den tyske kejser, at jamen, det vil jeg da faktisk utrolig gerne, så slipper jeg for at skulle slås med alle mulige bønder, jeg ved ikke hvad. Så det aftaler de så, og han vil jo så komme tilbage året efter. Tyra, hun begynder jo sjovt nok at indsamle alt det guld, hun overhovedet kan finde i hele Danmark. Men hun giver det ikke til den tyske kejser. Nej, hun bygger Dannevirke. Der er så rigtig mange problemer ved den her historie. Fordi der er, at Otto han kommer tilbage, der skulle han have stoppet op ved den her mur. Kæmpe stor mur, der står nede i Sydslesvig. Står nede ved byen Slesvig, i dag nede ved Hedeby, det daværende Hedeby, Dannevirke, og kan jo så ikke indtage resten af Danmark, og det er der nogle problemer med, fordi at man har fundet ud af, at jamen, der har været byggerier på Dannevirke meget, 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 meget langt tilbage i historien, før Tyre har haft noget som helst at skulle have sagt tilbage i 500-tallet, og den er også blevet bygget på senere helt op i 1900-tallet, helt op i første verdenskrig, under første verdenskrig. Så spørgsmålet er, at det eneste tidspunkt, det er jo faktisk, der ikke rigtig er blevet bygget på den her Dannevirke, det er jo sjovt nok i i Gorms regeringstid, det her tidspunkt, hvor Tyra skulle have noget som helst og skulle have sagt i Danmark. Jamen, hvorfor er den her historie så vigtig? Hvorfor tror rigtig mange danskere, at Tyra hun har bygget Dannevirke? For det har man en stort set altid vidst, at det, eller ikke altid, men i meget, meget, meget lang tid har man vidst, at det ikke har været tilfældet. Og det har noget at gøre med senere tids, eller 1800-tallets historieskrivning, fordi at dengang, der var fjendebilledet jo tysk. Og det, jamen, hvad skal det sige? Hvorfor er det så vigtigt? Det er på grund af, at Tyra hun står jo som den her skikkelse, der prøver på at forsvare Danmark. Det er jo også i 1800-tallet, den her idé om, at hun har været Danmarks brud, at det er hendes skyld, eller i hvert fald på grund af hende, man har samlet sig der nuværende Danmark i den nationalromantiske fortælling. Og i den nationalromantiske fortælling, der ligger der også i det, at Tyra hun står som den her forsvarsskikkelse mod det onde Tyskland. Det her, det var ikke virkelighed i på Gorms tid. Jo, det var det, men i hvert fald ikke lige så udbredt grad, som det var i 1800-tallet. Men fjendebilledet mod syd, det var ret voldsomt 1800-tallet. Det er jo 1800-tallet. Vi har 3-årskrigen, hvor at Preussen sammen med de tyske Slesvig-Holstener har gjort oprør imod den danske konge i 49, altså 1849. Men også i 1864, hvor at som bekendt vi mister Slesvig-Holsten og Lauenborg.
Og jamen, det er jo simpelthen så vigtigt at vide, at jamen, der er ikke nogen historisk sandhed. Det er også det, kommer vi til at snakke om i stort set alle afsnit. Der er ikke nogen historisk sandhed. Det er den historie, vi fortæller. Eller den historie, der er blevet skrevet på det tidspunkt, der fortæller noget om, hvem de her danske dronninger, konger, historie er. For vi ved ikke noget om de her mennesker. Vi ved heller ikke noget om gården. Vi ved kun noget om gården, igen fra Jellingestenen. Stenene og nogle frankiske kilder. Men vi tror jo, at vi ved stort set alt om ham. Hvilket ikke er tilfældet. Men det er fordi, at de jo som sagt viser et eksempel på Tyra, den her nationsbevarende skikkelse og den dumme hedenske konge. Det var det den her gang fra dronningerækken. Vi vil vende tilbage med Gorms søns, Tyras søns kvinder. Det er jo et helt nyt koncept, den her dronningrække, så det kan være, at vi vender tilbage på en helt anden måde her i næste afsnit. I må have en fortsat god dag.